Velkommen til. I det her kursus om Canon EOS R10, der vil jeg gennemgå kameraets knapper, funktioner, menuer og opsætning af kameraet, give dig inspiration til det, og du vil også lære, hvordan du betjener kameraet. Så vi kommer sådan hele kameraet rundt. Canon EOS R10 er det, som der i Canons regi bliver defineret som et entry-level kamera. Det vil sige, at det er et kamera, som er for folk, som interesserer sig for at fotografere, som gerne vil have et kamera, som tager bedre billeder end deres mobiltelefoner, som er sjovere at fotografere med og har en højere kvalitet hele vejen igennem. Det er et kamera, som har udskiftelig optik og har alle de funktioner, som moderne kameraer nu engang skal have. Et kamera som det her, det har langt flere features og funktioner, end jeg måske synes er godt forstået på den måde, at det har mange professionelle indstillinger. Og det kan gøre det til et avanceret kamera at arbejde med. Men Canon har lavet kameraet, så det også er super nemt at betjene, men det har også mange af de her avancerede funktioner og features. Det er sådan, for at sætte tingene lidt i perspektiv, så er det, at for da jeg lavede den her type kamerakurser for 10 år tilbage med tilsvarende modeller dengang, der tog det mig cirka en, måske to timer, hvis der var virkelig mange funktioner i kameraet, at komme alt igennem kameraet. Med det her kamera, der tager det over 8 timer for mig at komme igennem alle funktioner og menuer, og det betyder jo, at kameraerne kan enormt meget mere. Som sagt, så er det ikke mere avanceret i dag, men der er mange flere ting, man lige umiddelbart skal sætte sig ind i. Og det er sådan, at selvfølgelig følger der en dansk menu med kameraet, når man køber det, eller man kan downloade det på nettet. Og i en manuel, der står også mange gode ting. Men i manuelen, der står der eksempelvis ikke, hvad der er vigtigt. Og det er også svært for en manuel at forklare, at når man trykker på den her dims og drejer på det her hjul, så påvirker det en anden funktion i kameraet. Og det er det, som sådan et kursus i kameraet kan. Det er, at jeg kan vise dig, og også med de mange års erfaring, jeg har med at arbejde med Canons menusystem og Canons kamera, at jeg kan fortælle dig en masse ting omkring, hvordan du sætter kameraet op, og vise dig en masse små ninja-tricks og funktioner i kameraet, samt give dig inspiration til, hvordan du arbejder bedst med kameraet, og sætter det op, sådan, så du får nogle gode oplevelser med at fotografere med det. Så det er sådan det, der er ideen og filosofien ved kurset, og det betyder også, at når det er et kursus på over 8 timer, så behøver man måske ikke sidde og se 8 timer igennem. Se det mere som at få en inspiration til, hvordan du kan indstille kameraet, og så kan du bruge det som en slags online manuel til at vide, hvad forskellige funktioner er i kameraet, og når du har en god tid i en mørk vinteraften til at sætte sig ned i kameraet, så kan du måske sidde og se nogle af de forskellige funktioner og få en bedre og dybere forståelse af kameraet. Så hvis det kursus er noget, du ønsker at kunne vil lære dit kamera bedre at kende, hvis du har sådan et fint kamera som det her, eller kender en, der har meget, ja, så er det her kursus måske noget for dig eller den person.